Vi har siden januar haft mulighed for at sælge vores nye Renault Megane E-Tech Electric. Interessen har været kæmpestor. Vi har allerede på landsplan solgt mere end 400 styks, og det er vel at mærke, uden at kunderne har haft mulighed for at se eller prøve bilen i vores butik endnu. Bilen har kun været udstillet på elbilsmesse i Øksenhallen, samt testet af danske motorjournalister, som alle beskriver bilen som en fantastisk elbil. Den mest solgte er den store motor med 60 kWh og 220 hestekræfter og med en rækkevidde på op til 450 km. Nogle af grundene til, at den store motor, der er den mest populære motor, er, at den er til at komme til for et overkommeligt beløb ved køb og privatleasing, samt at du får den lange rækkevidde. Den nye Renault Megane E-Tech Electric fås i 4 udstyrsvarianter. Den danskerne oftest køber er mellemvarianten Techno, hvor du blandt andet får 20 tommer alufælge, den store multimedieskærm samt dellædersæder. Når vi kommer til ekstraudstyr, er det begrænset, hvad danskerne vælger, da bilen er veludstyret fra start. Det de dog vælger er Pack Advanced Driving Assist, hvor du blandt andet får adaptiv fartpilot, 360 graders kamera og blindspot. Når danskerne vælger farve til deres nye Renault Megane E-Tech Electric, er den mest populære farve koksgrå med sort tag, skarpt efterfulgt af klassisk hvid eller sort. Skal vi sammensætte den rigtige bil til dig, så kig forbi din nærmeste Ejner Hessel, hvor mine kollegaer og jeg står klar med gode råd og vejledning.